Bolig- og erhvervsarealer er en mangelvare, og de er dyre. De skal være fleksible og skal kunne tilpasses, både hvad angår anvendelse og design. Løsninger, der minimerer den nødvendige plads til installationer, som f.eks. et hydraulisk optimeret afløbssystem, er yderst velkomne. Problemet er dog, at almindelige afløbssystemer optager værdifuld plads med deres store rørdiametre og udluftningsrør, der ligger parallelt. Desuden skal vandrette rørledninger, f.eks. for skudt eller i samleledningen, installeres med fald. Geberit SuperTube løser disse problemer. Dette flow-optimerede system med de avancerede formstykker er pålideligt. Tæt sikrer en kontinuerlig luftsøjle i afløbsledningen. Der er ikke brug for et ekstra udluftningsrør. Rørledningernes diameter kan reduceres til D110. Og vandrette rørledninger med en længde på op til 6 meter har ikke brug for et fald. Dette svarer til en pladsbesparelse på op til 20% i den lodrette skakt. Den ekstra rumhøjde opnås ved op til 40% lavere højde til nedhængt loft. Mere plads uden tab af effekt. Med Geberit SuperTube er den maksimale afløbskapacitet 12 liter i sekundet. Geberit SuperTube består af et Geberit PE Sovent formstykke, Geberit PE Bottom Turn Bøjning og Geberit PE Backflip Bøjning. Geberit Sovent bringer vandets strømning i rotation og leder det rundt om gulvtilslutningen. Indstrømmende vand kan løbe ind, uden at der dannes en hydraulisk blokering. Luftsøjlen i skakten bevares. I tilfælde af en retningsændring, f.eks. en forskydning, monteres der en bottom-turn-bøjning. Den cirkulære strømning bliver et lagdelt flow, der ikke afbryder luftsøjlen. Denne ændring reducerer impulstabet betydeligt sammenlignet med konventionelle bøjninger. Som resultat er det ikke nødvendigt at installere rørene med fald. I slutningen af forskydningen sættes Geberit backflip-bøjningen vandret i rotation igen, og luftsøjlen bevares. På den måde kan optimeret hydraulik skabe mere boligareal. Geberit SuperTube tilbyder endnu en fordel, enklere planlægning af systemet og endnu hurtigere installation. Og her kommer Geberit ind i billedet. Få fordel af Geberits personlige projektservice til planlægning, implementering eller direkte på byggepladsen. Geberit SuperTube. Det pladsskabende system.